Men hvis vi starter med vækst og ligesom det innovative element i jeres plan, så vil I jo blandt andet gerne lave en national innovationsenhed, som med 2 milliarder i ryggen skal prøve at udpege nogle af de områder, som man fremover kunne skabe noget industri og noget vækst indenfor. Men hvad får dig til at tro, at en lille forskningsenhed kan pege på, hvad der bliver morgendagens vinder om 10 år, om 30 år? Jamen altså, jeg synes, det var sjovt at prøve noget, der var anderledes. Jeg kan godt lide mode og tøj, så jeg ville synes, det var sjovt, og så er det også en anderledes måde at promovere mig på, kan man sige. Men hvis vi kigger lidt på de skatteomlægninger, som jo også skal tilvejebringe de økonomiske muligheder for, at I kan gøre, som I ønsker, så hvis man for eksempel kigger på transportsektoren, så har jeg talt mig frem til jeres oplæg, at der skal indføres road pricing, altså kørselsafgifter, mere afgift på kvælstofoxider, som også er noget, der kommer fra transportsektoren, yderligere afgift på tunge køretøjer og yderligere afgift på benzin og diesel. Det svarer jo til at gå ud til en traditionel vognmand, til en taxavognmand og sige, tak for dansen, du kan godt lukke butikken. Ja, fuldstændig så. Altså, det var helt hårdt på en helt anden måde, end jeg er vant til. Altså, jeg skulle koncentrere mig 100%. Selvom jeg også gør det på en tennisbane, så er jeg vant til det at gøre det hver dag. Så det er ikke lige så hårdt mentalt. Man står der, og man skal hele tiden tænke på den mindste detalje.